Maleriet er et spændende kunstværk, fordi det formår at kaste et spotlys ind på en meget vigtig periode i dansk historie. Vi er i den sydlige del af Sjælland med det her billede. Vi er på et gods, der hedder Iselingen. Vi er i midten af 1800-tallet. Det er nærmere 1861, for at være helt præcis. Og det er malet af P.C. Skovgaard. P.C. Skovgaard er kendt for at male skovbilleder. Han er kendt som en af de største af de guldaldermalere, vi har. Maleriet er et spændende kunstværk, fordi det på samme tid fortæller om den danske natur i udvikling og det danske demokrati i udvikling. Jeg synes, det mest bemærkelsesværdige ved det her maleri, det er den meget store rolle, som skoven får, selvom der er adskillige mennesker med på billedet. Skovgård maler skoven som nyudsprunget på den årstid, hvor bøgen er allermest karakteristisk, den lysende grønne farve, den har. Anledningen til, at han maler bøgeskoven her i Iselingen, er meget konkret. Faktisk er der en af hans bekendte, der bestiller et billede af den skov, og hun bestiller det, fordi at det er hendes barndoms land. Hun boede på Iselingen som ung, og beder ham om at lave et billede, der minder hende om den tid, hun havde på Iselingen. Bestilleren hed Augusta Marie Hall. Hun var gift med C.C. Hall, som på et tidspunkt bliver konseilpræsident, det svarer til statsminister i dagens Danmark. Bøgen var dengang i midten af 1800-tallet symbol for det fremvoksende demokrati, der kom med grundloven i 1849, og nu er vi i 1861, så det er ikke så lang tid siden. Augusta Marie Hall, som bestiller billedet, er en del af en nationalliberale gruppe på det tidspunkt, og det er dem, der kæmper for at få indført demokrati. Man skal være opmærksom på, at 100 år før det her billede blev malet i 1861, der ville man ikke kunne se en bøgeskov, som den Skovgård maler her. Bøgen blev et symbol på det fremvoksende demokrati, mest fordi den ikke er en e. For e'en var symbolet på kongens og enevældens statssystem. Dernæst er bøgeskoven i disse år ved at blive en meget, meget tømmergivende, effektiv måde at drive skov på, og det skyldes blandt andet reformer, der gør, at man hegner skovene, og man får drænet. Godsejeren på Iselingen havde særdeles meget med bøgeskov at gøre. Han hed på det tidspunkt her Holger Halling Aagaard. Han var meget engageret i at forbedre skovdriften og lykkedes i exceptionel grad med det. Holger Halling Aagaard er kommet med på billedet. Selvom det er tre kvindefigurer, der er i forgrunden, så er der i baggrunden en mand, der står og taler med en anden mand. Det er Holger Halling Aagaard, som taler med formodentlig en skovfoged. Der er en sti igennem skoven, og på stien i forgrunden af billedet ser vi en voksen kvinde og to halvstore piger sammen med en meget stor hund, Leo, som er en broholmer. Vi ser, at stien deler sig helt fremme i forgrunden af billedet, hvor vi har meget præcis fortælling om skovbundens planter. De tre kvinder i forgrunden har betydning i form af, at de er forskellige alder. En ældre kvinde og to yngre. Man kan se, at den ældre kvinde af de tre kvinder, hun står og holder hånden op, så i det, der i kunsthistorien hedder talegestus. Det vil sige, at hun fortæller noget vigtigt.
1861 er et særligt år i forhold til demokratiet, fordi der skal være valg det år. Og de nationalliberale er selvfølgelig utrolig engagerede i at kunne fortsætte arbejdet mod mere demokratisering i Danmark. Og det, hun står og siger i denne her bøgeskov, når vi ser de to yngre piger og vejen, der deler sig, det må næsten være, at man skal værne om demokratiske værdier, og det er vigtigt at træffe valg, sådan så at man får de værdier fremelsket og understøttet i fremtiden. Til det folketingsvalg, der fik de nationalliberale stor fremgang.